Jeg hedder Ronny Hustrøm. Jeg er administrerende direktør i Baltic Shipping Company. Vi sidder til dagligt i Hundested, hvor vi har vores hovedkontor. I dagligdagen der driver vi traditionel skibsmalerforretning på 7 danske havn. Jeg hedder Thomas Olsen, og jeg er ansvarlig for vores klarerings- og stevedoraktiviteter her i Baltic Shipping. Baltic Shipping er det i løbet af de sidste 4-5 år gået ret stærkt. Vi var 5 medarbejdere, og nu er vi 27, som er super glædeligt. Men det er blandt andet, fordi vi har øget med en masse skibe. Vi har nu 33 skibe i ship management, som sejler rundt for os. Og så har vi aktiviteterne på alle havne, som kræver, at vi er mange mand. Hej, jeg hedder Mikkel. Jeg er i Baltic Shipping. Jeg har ansvaret for vores befragtningsafdeling. Jamen, jeg kommer faktisk rent af fokusør, har jeg uddannet skibsmiljøuddannet fra 2010 af. Da jeg var her et år, der fik vi faktisk udviklet så meget til at åbne vores første kontor i Køge. Det gjorde vi i 2014, og så kom kursør på i 2015, hvor vi så har været i snart 4 år faktisk nu. Vi åbnede 1. januar der, har været i 4 år, og det og der egentlig synes, det har været sjovt, at vi kan tilføre en masse ting til kursør. Nu har vi været så heldige de sidste 4 år, at vi har haft sindssygt meget at lave. Væksten har været god ved os. Vi har arbejdet hårdt for det. Fortsæt med at vækste, som vi gør, så er det sindssygt vigtigt, at du har de bedste medarbejdere. Vi har været rigtig heldige at kunne ansætte nogle dygtige medarbejdere, men vi vil rigtig gerne hjælpe nogle unge mennesker, som har lyst til at lære, hvor spændende shipping det er. I dagligdagen der prøver vi at sige, jamen vi er meget loose på kontoret. Det skal sgu ikke være så stift, det skal være sjovt. Har du lyst til at gå ned og spille bordfodbold? Gå ned og spille bordfodbold. Har du lyst til at spille dart? Gå ned og spille dart. Og har du lyst til at løbe en tur med en af dine kollegaer i arbejdstiden, så gør det. Hellere end gerne. De mennesker, der arbejder her, de yder et super godt stykke arbejde, og de er altså voksne nok til at finde ud af, hvornår de skal arbejde, og hvornår de kan spille bordfodbold.